What a start to the day. When I woke up this morning, the first thing I saw was Mariana looking at her phone, and she looked at me and said, "We're going to the top of Aragat today." And I thought, am I dreaming? Am I awake, or is this a nightmare? Really? You think we're going to the top of Aragat today? And that was even not all. She said, before we go to the top, we also go to the telescope. And I thought, she's really, really crazy, because then we had to go down and up a very steep climb. But I said, no, we're only going to Lake Kari. Så er de to stupid tourists slået til igen. Vi vil gøre et topforsøg, 22 km op. Herfra er det nok 1500 højdemeter op til toppen. Til, det er 3200 meters højde, vi kommer op i. Og der ligger der en sø, og der ligger en restaurant, og man kan campere der, hvis man ønsker, og man ikke har mere energi. Ja. Men det er det, vi vil forsøge os med. Og så må vi se, om det lykkes. Ja. God tur. Ja, god tur. Godt og vel 8,5 km op ad stigningen. I alt 23 km skal vi klatre. Og nu starter nogle hårnålsving igen. Og heldigvis lige lidt fladt. Said, "Come, it's gonna be fun." Oh, crazy idea. Cycling up to Mount Aragat, 3,200 meters above sea level. Power pause. Fylde lidt børnene op igen. Og om 3 kvarter skal vi have noget mere i hvert fald. Så må vi se, hvor langt vi er kommet op der. Kom der lige en fed Lexus, der er på vej op i bjergene her. Mindre kan ikke gøre det. Men Lada er stadigvæk kongen. Are you kidding me? What a view! And imagine, we were way over there the other day, yesterday. Yeah. Kommer de der blomster. Privet! Bagfra. Blomster, du har. Foto. Foto? No. Nice. We reached a plateau 4 kilometers before Lake Kari and saw the camp of some shepherds. We heard thunder in the distance and hoped that we could seek shelter here with them.
deroppe. Det skulle være en 2-3 kilometer fra Aragats, og højdepunktet vi skal op til. Heldigvis er det fladet lidt ud heroppe. Det nederste stykke var nok det hårdeste, vil jeg sige. Vi håber lidt på, når vi kommer rundt om 500 meter, så kan vi se op til restauranten og op til søen. Jeg kan godt mærke, at luften er tynd heroppe. Vi skulle nok gerne, ja, jeg tror vi er ved at være oppe i 3000 meters højde. Ja, det tænker jeg. Ja. Men det er mere en Stelvio og hvad hedder alle de der? Alpe d'Huez. Alpe d'Huez, det er ingenting. Det er vand ved siden af det. Det er det. De skal heller ikke jagtes af hyrdehunden. Nej, vi skal ikke jagtes af hyrdehunden. Der var lige nogen før der. De er lidt store. De kan tage os i en mundfuld. Ja. Most crazy tourist in the world, Heidi and Marianne. For 1 kilometer siden, der troede jeg ikke på, at vi nåede toppen. Men nu tror jeg på det. Og Heidi tror på det. Det er ikke sådan, du får kramper. Du har helt lyst til at hoppe i. Jamen altså, for at være ærlig, prøv at mærke selv. Prøv at mærke. Ja. Det er delen ikke koldt. Jeg vil næsten sige, at det er nok det mest tossede til dags dato, vi har gjort. Jo. Og nu er vi heroppe, og vi skal ind på restauranten og have lidt at spise. Og så skal vi nedad igen. Så skal vi til at starte med at cykle nedad. Til federe luft og varme. Ja. Vindstrøg. Varme strøg. Crazy udsigt her. Prøv lige at se dernede. Ja. Helt dernede. Ja. Vi er i 3250 meters højde. Hvad synes du om nedkørslen? Jamen, jeg synes, den har været rigtig fin. Den er rigtig fin. Ja, det var en flot nedkørsel. Ja. En masse sving og sådan noget. Ja. Og man kommer hurtigt nedover. Men Ja. det har været lidt koldt, synes jeg sådan. Så At the end of the day, after descending from Lake Kari, we found this amazing picnic area. It was in the gorge below Orgov.
We had benches, we had a table, there was even running water and a small stream just beside this picnic area. A perfect spot for us to stay for the night. And it was even free of charge. So what was not to like? Så har vi fået lavet noget lækker aftensmad her. Man kan godt kalde det sådan lidt spaghetti bolognese. Vi har købt nogle 5 kyllinge kebabspyd og frosne, og så lå dem tø op og sammen med noget grønt peber og løg. Og så har vi lidt ketchup, som vi bruger som tomatsauce. Det er dejligt. Ja, på det her nice sted.